ældre larve, når den er en gammel larve, eller hvad? Så er den firkantet ud. Jeg kan simpelthen ikke finde mig. Nå, du er jo færdig med det. Hvad gjorde den? Det er bare nogen, der har det sådan... De er jo meget store, når man lige kigger på. Det er da den der. Ja, det ved jeg ikke, det tror jeg. Når man skal hælde vand i. Så der er efterbilleder, hvordan? Ja, der var sgu ikke noget bag SD'er.